Mon, du har nået at spørge flere gange siden om Frederiks værk. Det må jeg lige holde lidt øje med, men du får det i hvert fald den her. Fredag den 6. april 1951 kl. 7.30 gik den 29-årige fraskilte fabriksarbejder Agnete ned til sin værtinde i en ejendom på Solvænget i Frederiks værk. Her fortalte hun, at hun havde kvalt sin 2-årige søn Mogens Claus Christiansen. En tilkaldt læge kunne blot konstatere, at drengen havde været død i nogle timer. Kort efter blev Agnete anholdt af politiet sigtet for drab. Hun kunne ikke give nogen forklaring på sin handling. Hun var blevet skilt fra manden i 1950, og en 4-årig datter opholdt sig hos hendes tidligere svigerforældre. Agnete blev efter et grundlovsforhør indlagt til psykiatrisk behandling på sygehuset i Nykøbing, Sjælland. Onsdag den 23. oktober 1957 blev den 85-årige frøken Torp Petersen fundet myrdet i sit hus på Strandvejen 38 i Frederiks værk. Hendes 62-årige næse var ankommet kl. 15 med bus til havnebyen i Frederiks værk, hvorefter hun fandt frøken Torp Petersen død i sin seng i huset. Kriminalpolitiet blev omgående tilkaldt og konstaterede, at kvinden var blev stranguleret med sine strømper, der stadig var bundet stramt om halsen. Retsmedicineren konstaterede, at frøken Torp Petersen var blevet udsat for omfattende brutal vold, formentlig udført med adskillige knytnæveslag i ansigtet, hvorved flere knogler i ansigtet var knust. Det er vist noget værre mumleri at lave i dag. Derefter var hun blevet stranguleret med sine egne strømpebukser. Til sidst blev hun voldtaget af den ukendte gerningsmand. Kriminalpolitiet efterforskede drabet på kvinden og koncentrerede sig snart om den 24-årige finske sømand Pertski Neki Tunemega. Jeg ved ikke, hvordan det siges, men lad os bare kalde ham Pertski. Han var ankommet med et skib til havnen i Frederiks værk mandag den 21. oktober 1957. Mandag den 29. oktober 1957 ankom det finske skib til Frihavnen i København, hvorefter han blev anholdt af de ventende kriminalbetjente. Han nægtede sig skyldig i drab og voldtægt. Ved et nævningeting i København i august 1958 blev sømanden Pertski idømt 16 års fængsel for drab og voldtægt på den 85-årige frøken Torp Petersen. Pertski blev sat til afsoning i Vedsløs Lille Statsfængsel, men efter 6,5 års forløb blev han overført til videre afsoning i et fængsel i Finland. Pertski blev efter få år løsladt fra fængslet i Finland. I må lige bære over med min mumlen.